I Esbjerg, der passer vi på hinanden. Og det betyder, at en masse sponsorer er gået sammen i IFB's hovedsponsorgruppe og støttet to lokale organisationer, der får den synlighed, de ellers ville have fået. Det betyder, at vi i de to første kampe i Superligaen i år spiller med Headspace og Esbjerg, her passer vi på hinanden. De to organisationer hjælper og støtter unge mennesker, der har det svært, og som har brug for nogen at snakke med. For alle kan have det svært, og alle kan have brug for noget hjælp og guidance, og det kan de her hjælpe med. Udover synligheden, der gør, at unge mennesker bliver opmærksom på det her, så giver det også en masse adgang til vores erhvervsnetværk, der betyder, at unge kan komme i lønnet praktik hos visse af vores virksomheder. Det betyder, at unge, de kan blive ansatte i stedet for indsatte. Det giver en masse muligheder, og det er det, vi gerne vil støtte op om, og det er det, en masse sponsorer har været med til at hjælpe. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?